Kapitel 1. Hvad er en virksomhed? Virksomhed kan opdeles på flere måder efter type, efter marked og efter branche. Hvad er en virksomhed? En virksomhed er en arbejdsplads, hvor mennesker arbejder alene eller i fællesskab med andre indkøber, producerer og markedsfører varer eller en serviceydelse. En virksomhed er en kommerciel forretning, der er drevet for at tjene penge til ejeren eller ejeren. En virksomhed kan stiftes under mange forskellige virksomhedsformer, blandt andet anpartsselskab eller enkeltmandsvirksomhed eller interessentskab. En produktionsvirksomhed. Også her har vi så virksomhederne opdelt efter type. En produktionsvirksomhed er en virksomhed, der fremstiller fysiske produkter, f.eks. Carlsberg. En handelsvirksomhed er en virksomhed, der videresælger produktionsvirksomhedernes varer til andre virksomheder eller til forbrugerne. En handelsvirksomhed kan deles op i to andre underformer, som hedder detail- og grossistvirksomheder. Detail er, når man sælger produktet direkte til forbrugeren til personlig brug, små butikker som Føtex, Netto osv. Grossist er, når de sælger større mængder som Brødrene Dahl. Altså man køber varer fra producenter og videresælger dem til andre virksomheder i større partier. En servicevirksomhed er en virksomhed, der tilbyder kunderne en serviceydelse. Det er f.eks. som frisør. De er 3 virksomheder opdelt efter marked. Der er 2 markeder. Der er konsumentmarkedet og B2B-markedet. Konsumentmarkedet opfatter alle de personer og husstande, der efterspørger produkter og tjenestesydelser som eget forbrug. Så er der, som også er kendt som B2C-markedet. B2B er opdelt i 3 dele. Det industrielle, det offentlige og mellemhandlermarkedet. Det industrielle er, når virksomheder indkøber varer, og der direkte eller indirekte indgår i produktionen af en anden vare. Det offentlige marked er det kommunale eller statsejede virksomheder, der køber fra en anden virksomhed. Mellemhandlermarkedet er, når man handler mellem virksomheder uden nogen forarbejdning af varen. Og så er der distributionskæden, hvor man kan se, hvordan tingene kommer igennem virksomheden. Først er den i producenten, hvor varen den bliver lavet, så kommer den til en engros, hvor den bliver sendt videre til supermarkeder, og så kommer den til sidst ud til forbrugeren. DS4. Virksomheder opdelt efter branche. Virksomheder er opdelt efter branche, som f.eks. tøjbranche, skobranche og kaffebranche. Som f.eks. tøj, der kan det være Sam's eller H&M eller Jack & Jones. Sko kan det være Nike osv.